Jeg valgte HHX, fordi det var nogle nye fag, som man aldrig har haft før. Det nye, man lærer, når man kommer på HHX i forhold til folkeskolen, det er det her med en virksomhedsøkonomi, og også hvordan man markedsfører en virksomhed og kommer på nye innovative idéer. Vi har jo ikke naturfag, såsom biologi og fysik. Jeg synes, det er virkelig rart, at man kan vælge det fra, hvis det ikke interesserer en, og så vælge nogle fag, der interesserer en lidt mere, som man ved, man skal bruge efter skolen. Jeg synes, noget af det bedste ved HHX, det er sammenholdet og det sociale fællesskab og alle de sociale arrangementer. Skulle vi ikke spille spil i aften? Da jeg kom første skoledag, der kendte jeg ikke nogen. Men så med det samme efter et par timer, så snakkede jeg med nogle nye, for eksempel Rasmine her. Og man kom hurtigt ind i fællesskab. Og man fandt ligesom ud af, at der var plads til alle her. Man er ligesom også venner, også på tværs af overgangene. Så skal vi analysere købsadfærden. Virksomhedsøkonomi og afsætning, det er mine to yndlingsfag. Fagene er meget virkelighedsnære, og det giver et indtryk af, hvordan det er ude i den virkelige verden. Så man ligesom får et indtryk af, hvordan det er, når man så er færdig her på skolen. Rasmine? I afsætningen, der lærer man meget omkring sådan det strategiske bag virksomheden. Man lærer lidt, ligesom, når de gør det her for at få solgt sådan og sådan. Og man går også meget ind og analyserer, hvordan kunderne reagerer på markedsføringen. Erhvervscase, det er, hvor du får tildelt en virksomhed. Vi havde udfordringen, at Luciana havde svært ved at tiltrække og fastholde den unge målgruppe. Vores løsningsforslag, det var en ny innovativ kunstudstilling, som var lavet af unge kunstnere. Og så var den så emnebaseret, såsom angst blandt unge. Og det kunne også være seksualitet osv. Så på den måde så kunne unge gå ind og relatere til kunsten. Vi gik videre fra regionsmesterskaberne i Næstved, videre til DM i erhvervscase ind i Børsen i København, hvor vi så fik en fin tredjeplads. Det var ret surrealistisk, også bare at være en del af at være nogle af de bedste i Danmark. Og det er en oplevelse for livet. Altså, man lærer jo virkelig det her med at tænke innovativt, fordi man selv skal komme med et løsningsforslag. Det er virkelig en god egenskab at lære. Vi bliver jo studenter her til sommer. Jeg synes, at det bliver lidt trist at stoppe her. Det har også været nogle virkelig gode år, hvor man både udvikler sig fagligt, men også virkelig meget personligt. Især på grund af det her gode fællesskab, der er her. Man har virkelig fået nogle tætte venner, som man vil have resten af livet.